Velkommen til 2020. Hej alle sammen, hjertelig velkommen til Phoenix YouTube-kanal. I dag skal vi bare snakke lidt sammen, have en lille conversation, fordi det er jo blevet et nyt år, 2020. Spændende, det er et nyt år, nye idéer, nye ting, vi skal lave. Jeg tænker bare på vegne af Phoenix, vil vi i hvert fald gerne ligesom komme med en lille opdatering på, hvad der kommer til at ske, hvad vores, ligesom vores vision er i 2020, hvad der kommer til at ske på kanalen og nogle andre forskellige ting. Så først og fremmest så håber jeg, at I havde et sindssygt godt nytår. Håber ikke, I fik sprunget alle jeres fingre af og øjne og sådan noget i godt behold. Det håber jeg i hvert fald. Men jeg tænker nu, at jeg vil forklare lidt om, hvad der kommer til at sådan ske på den her kanal her, Phoenix Computer. Hvad vores idéer og tanker er i forhold til det content, vi kommer til at producere i 2020. Og der kommer nogle lidt anderledes ting. Vi kommer stadig til at lave unboxings og sådan, anmeldelser og alt sådan noget, som vi har gjort tidligere. Det har I rigtig godt kunne lide. Jeg vil også gerne sige tak for al støtten indtil videre. Det har været super fedt, at I har givet at følge med. Og der har været så god engagement. Det synes vi er mega fedt. Men vi kommer til at fokusere på nogle lidt andre ting. Det kommer stadig til at handle lidt om gaming blandt andet, men vi kommer til blandt andet at fokusere noget på noget stationær computer, noget computerbyggeri, sådan noget, hvor man bygger computer og jamen alt sådan noget fedt noget. Sådan meget sådan, det bliver stadig meget sådan tech-agtigt og kommer til at lave anmeldelser af bærbare, sådan noget, så det kommer til at blive lidt mere computer-agtigt, hvilket jeg synes er mega fedt, fordi jeg er rigtig computer-entusiast. Jeg synes, det er mega fedt med sådan noget altså byggeri og men altså generelt det her med at bygge computer, det synes jeg er mega spændende, så det kommer vi til at fokusere på. Vi kommer også til at lave måske noget mere sådan vlog-agtigt, noget mere sådan dagligdags ting, hvad jeg sådan går rundt og laver. Vi har måske planer om, at jeg kommer til nogle LAN-parties, eller jeg kommer ud og skal prøve nogle forskellige ting. Og så skal vi også snart besøge butikken i Aarhus, Tilst. For der har vi jo en kæmpe butik, fordi jeg sidder PT på Frederiksberg. Så den skal vi altså også besøge. Det bliver sindssygt grineren. Vi skal lave noget fedt content derfra også, hvor vi skal se værkstedet. Jeg kommer til at lave en masse fede ting deroppe også, så det kan jeg altså også se frem til. Det skal nok blive sjovt. Vi læser alle jeres kommentarer, og vi synes, det er mega fedt, når I kommer med konstruktiv kritik. Det er svært at sige. Men det synes vi er mega fedt, når I kommer med feedback. Og det tager vi til os. Der er mange, der har sagt sådan, jamen, fint nok, I laver en video med, at I pakker den ud og viser, hvad den kan og sådan noget der, men vi vil gerne have noget anmeldelse, så vi ved, hvordan den er efter brug. Altså, normalt, når jeg laver en unboxing eller andet, jamen, så er det meget lidt, jeg får lov til at teste, for eksempel en mus. Altså, så vi kommer til at lave nogle mere dybdegående videoer, hvor jeg så for eksempel tester en mus som den her i måske en 3 dage, hvor jeg virkelig bruger den, så jeg virkelig kan give en realistisk anmeldelse, hvor før der bare har været sådan en first look, så folk ligesom gerne vil have en idé om, hvordan den er, når den er blevet brugt. Og det synes vi er mega fedt, at I skriver, at I gerne vil have mere af, så det kommer vi også til at fokusere på, sådan så vi ligesom tester tingene over nogle dage, sådan så vi virkelig kan give god feedback på, okay, hvordan er det her produkt kontra bare et førstehåndsindtryk, hvad man synes om det, hvordan den lige føles og alt sådan noget der, fordi det giver et mere realistisk billede, og det synes vi er mega fedt, at I også har skrevet, så det kommer vi til at fokusere på også. Vi kommer til at gennemgå de forskellige ting over nogle flere dage, så vi har mulighed for at teste fuldt ud, så vi kan komme med en realistisk billede, hvordan musen er. Derover så vil jeg rigtig gerne høre, om der er noget, I synes, vi skulle fokusere på. Et eller andet, I synes, der kunne være mega fedt at have med på kanalen. Et eller andet, jamen det kan være altså et eller andet, I gerne vil se. Vi bygger computer, tester et eller andet. Hvis der er et eller andet specielt, I gerne vil have, vi tester, eller skal unboxe, eller lave en anmeldelse af, jamen så skriv det. Det er lige meget, hvad det er. Vi kan forhåbentlig skaffe det meste. Så hvis I gerne vil have en eller anden speciel skærm, en speciel mus, tastatur, whatever, jamen så skriv noget under, skriv, hvis I gerne vil have et eller andet, eller hvis der har været et eller andet tidligere, I synes, okay, det der, det er mega fedt, det vil vi gerne have med, jamen så skriv det, eller hvis der er en anden, der har skrevet en kommentar, I synes, der er en mega fed idé, jamen så kan like den, for så kan vi se, hvad vi gerne vil have. Vi vil ligesom også gerne tilfredsstille jer, hvis I synes et eller andet er fedt, jamen så vil vi også gerne lave mere af det, fordi at vi synes også, at I er en stor del af den her kanal her, og I ser vores videoer, I skriver gode kommentarer, I liker, I subscriber. Det synes vi er mega fedt, så derfor vil vi også gerne give noget tilbage til jer. Det gør vi også med en masse giveaways, det kommer der selvfølgelig også i fremtiden, så I kan vinde nogle forskellige produkter. Fordi vi vil gerne sige tak, fordi I gider at følge med, så det kan I altså også forvente. Derudover er vi faktisk i gang med et rigtig, rigtig spændende lille videoprojekt, fordi at, jeg ved ikke, hvor meget jeg har lyst til at sige, hvor meget jeg gerne vil råbe, men lad mig sige det sådan, det er et projekt,
men sådan en form for sjov reklamevideo, vi skal lave sammen med nogle andre YouTubere, som I godt kan klæde til. Der kommer højst sandsynligt noget behind the scenes på, men det bruger vi altså meget tid på lige i øjeblikket. Så derfor, der har stået lidt stille med videoer, kommer til at stå lidt stille her de næste par uger. Der kommer stadig lidt videoer, men det er ikke så sindssygt meget, men vi vil gerne stadig have lidt videoer, der kommer op. Så der kommer lidt, men det bliver ikke så meget som slutningen af sidste år. Så det håber jeg altså, I respekterer, men det skal nok blive grinende. Det skal vi glæde til at se det. Det bliver rigtig, rigtig sjovt, og så efter det, jamen, så kommer der videoer regelmæssigt minimum 2 gange om ugen, regner vi med at stræbe efter. Så kommer der en masse forskellige content. Derudover så vil jeg sige her til sidst, at når vi rammer 5.000, jeg har sagt det tidligere, jamen så kommer der en sindssyg giveaway. Altså det bliver det vildeste. Så hvis I ikke allerede nu har subscribet, jamen så tryk subscribe og gerne tryk på klokken. Og fortæl jeres venner, at det her det er altså vildt. Så få dem til at subscribe, hele jeres familie ind og subscribe. Så for når vi rammer 5.000, så kommer der den vildeste giveaway med en masse fede produkter. Lad mig sige det sådan, det er noget med Logitech, der er noget forskelligt, noget som I kan vinde. Og det er den vildeste giveaway. Så hvis I har lyst til det, jamen så tryk subscribe. Og så vil jeg egentlig bare sige, håber I får et rigtig, rigtig godt år. Håber I allerede er kommet godt ind i det, og så håber jeg, vi ses på vores YouTube-kanal, Phoenix Computer, og så må I bare have en fantastisk dag. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej. Okay, hvor er jeg skarp, mand.